Hej venner. Det skulle weekend nu, og jeg har lige spillet kamp for vores klub her i byen. Men der er solskin, og det betyder, at græsset er tørt nu. Så jeg skal have lavet spor herinde, og så skal jeg have klippet græsset herude. For vi har fået et råd fra en der hedder Nuka. Hun har sagt, at vi kan lave beden større, og så slipper vi måske lidt mere for alt det her ukrudt, der kommer op. Så jeg har tænkt mig at klippe græsset helt ned, og så fræse jorden i et stort stykke, og så laver vi bare et stort bed, og så kan vi have flere sektioner på, på bedet til at dyrke nogle ting. Og det der mørke skyer, det tror en lille smule med regn, så jeg skynder mig at køre efter noget benzin, og så jeg kan få kørt en havetraktor og klippe græsset derude. Hvem har vi der? Hvad er det vi har der? Kan du gemme dig under bilen nu, hva'? Du skal passe på, at jeg skal til at køre lige om lidt, jo. Hey Misha, vil du med ud og gå? Vil du det? Så kom da. Så kom. Kom da Misha. Så kom da. Så kom da Misha. Ja. Reven. Jeg skal bare have lavet det i større bed, så går hele vejen ned nærmest. Men prøv at se, hvor stor det er. Nå, har I den boks så stor? Ja. Jeg tænker, vi omplanter dem her, så det ligger i siden. Måske derover. Nå, den vej. Ja. Tænker du ikke? Jeg laver sådan en lang bed her. Ja. Så skal jeg bare have sektion. Nå, så men de skal gå den der vej. Okay. Men det går også godt. Det kan det også godt. Det finder vi lige. Vi er i gang med at finde ud af, hvordan vores bed skal se ud, men vi tænker, at jeg graver det her jord op hele vejen derned. Så har vi et langt bed, og så kan vi have forskellige grøntsager i. Men det her ser ud til at klare sig fint, faktisk. Det vokser. Den tredje, den klarer sig ikke. Men som sagt, så er vi i gang med at lære om, hvordan man skal dyrke jorden. Men, jeg har fået gang i havetraktoren, så har jeg klippet græsset ned. Og så samtidig så har jeg lavet spor rundt om i vores gård, så vi kan gå i tur.
Kan man sige det? Er det dig, Misa? Er det dig? Nå venner, jeg håber I kunne lide videoen og få jer til at slappe af. Jeg tænker, at I trænger sikkert til en pause en gang imellem fra alle de her hurtige medier, der florerer rundt på internettet. Og mine videoer, det er ikke så fancy, og det er ikke så prangende. Men jeg håber, det kan få jer til at slappe af og få tempoet lidt ned. Og jeg håber, I passer på jer selv. Og jeg glæder mig til at se jer næste gang. Og som I nok kan se, så er Christine blevet gravid, og vi skal have vores barn her til august. Så vi er så i gang med at forberede os til at skulle blive forældre. Og det bliver et helt anderledes liv. Men som sagt, jeg håber, I passer på jer selv, og husk at slappe af. Og livet, det er en gave, som vi skal passe på. Og så husk at nyde det. Vi ses.